onsdag, vi har tilladelse til at sætte frem på spor E3 og E4, og det er meget. Vi har køretøj nummer 10 stående alle på værkstedsbord 5. Køretøj nummer 10 kan kun bakke i den ene retning, så det går der. Vi kan også trække den fra den hele vejen rundt. Vi skal derover i værkstedsbord 4. Det er et op til jer, om vi skal trække den i kræben. Vi kører det. Standard, så vil jeg nok bare lægge en rute til jer, fordi altså, det er jo, vi skal jo frem til S10 og så den vej, men kunne man bakke den op til S10 og så kan den så blive forholdet igen, eller skal den så skubbes på bagen? Nej, ingen ikke, vi kan trække den ud her fra værkstedsbord 5, men der kommer vi over aksetæller med crap, så der vil jeg i hvert fald noget råd, så vil jeg godt køre den med pantoren op, hvis der. Det du siger til mig, det er, at det står godt i aksespænderen lige meget værd, ikke? På det, og det er derfor, vi tænkte, at vi skulle bare gøre det kvart med i vejen. Jamen, det er, vi laver i hvert fald en aftale om kørsel fra værkstedsbord 1-5 frem til rutesignal CMC S10. Det er en aftale, vi har en aftale om at køre fra værkstedsbord 5, rutesignal, der var lige sagt, jeg skulle se. Vi har en aftale om at køre fra rutesignal S15 og så frem til S4. Ja, det var godt nok fra S15 og til S10 også. Ja, det er S15 til S10. Og du har fået tilladelse i rutesignalen, da nej, for det var der. Kan vi igen tage? Er det helt vigtigt, det her? Jeg siger bare, du har fået tilladelse i rutesignalen, da nej, for det var der. Nu tager jeg det meget. Thank you.
mig er det sådan, hvis det, det kunne rent faktisk have været gået galt. Altså. Ja. Så det er ikke noget, hvis det, nu, når I kaster brændt over, de skulle op. Ja, inden, inden sporet, ikke? Ja. Så vi er jo heller ikke politibetjente og sådan. Altså, det, det er sådan.
Der er aftaler om at køre fra S8 til E4 værkstedet. Du er lejt. Tak for en god tur. Jamen selv tak. God dag.
the tram towards